Pak cyklerne og kør ud i det sydfynske landskab. Her kan du planlægge en ferie, der passer præcis til dig og din familie. Om I vil give den gas og køre op og ned ad bakkerne, eller I mere til et adstadigt tempo med tid og plads til gode pauser og madpakkehygge, det er op til jer. Området i og omkring Faaborg og de nærliggende øer tilbyder det hele. Det sydfynske landskab er en charmerende blanding af købstad, kyststrækninger, skov, marker, bakker og hyggelige landsbyer. De fleste ruter snor sig også forbi nogle af de lokale slotte og herregårde. I kan vælge at blive et med naturen og overnatte på naturlejrpladser i det fri, enten i telt eller i et af de moderne shelters. Eller I kan forkæle jer med overnatning på hotel eller bed and breakfast og eventuelt få bagagen transporteret. På visitfaaborg.dk kan du få inspiration til ruter, bestille cykelkort, der dækker Sydfyn, Øhavet eller hele Østersøruten. Så mangler I bare at pakke cyklerne og komme afsted.